Det er så det første møde, hvor de ligger og sover sammen. Den nye hund og min lille nye hund. Og det går meget godt. De ligger bare putter. Eller hvad man nu siger. Det går meget godt indtil videre. De skændes jo ikke rigtigt, så... Hvis man ikke kan få hende til at enes med Neo Trinity, så må man jo starte med ungen. Så man kan se, om hun kan blive enes med først. Og det er lige sådan en lille ny hund. Som snart er 10 år gammel. Hej. Så man kan nu se søvn med. Sådan sin pæsøver. Ja, det er meget. Det går meget godt. Det går rigtig godt. Så fint hun er blevet. 10 år gammel. 10 weeks. Okay, så deres første. Ej, hvad laver I nu? Nu kysser vi. Nu får de kysset. Tag mig op, pludselig. Ja. I er så søde sådan. Det gør det rigtig godt. Det er, at man virkelig kan se, at det er sociale dyr. Det er så det første rigtige. Åh, hænger din port fast.